Hej, Søren fra Succes Veterinær Praksis her. Vi dyrlæger arbejder i en af de mest travle brancher, der findes. Vi pisker i hvert fald rundt for at nå det hele. Og når vi skal på kursus, skal vi også tage en hel dag ud af programmet for at komme afsted. Og hvis ikke du er ansat på kontrakt, altså arbejder for dig selv, så skal du også lukke bookingen hele den dag, du er afsted, sammen med, at du skal betale for kurset. Både for dig og for os, der er på kontrakt, gælder det selvfølgelig også, at vi ikke nødvendigvis tager på kursus i noget, der ikke interesserer os, naturligvis. Men vi møder stadigvæk patienter i vores daglige arbejde, som vi ikke kan vælge at undgå. Nu er jeg for eksempel ortopædinteresseret og neurologi og billeddiagnostik og kattemedicin, men ikke specielt meget hudpatienter. Alligevel så er det en ret stor del af det patientmateriale, jeg ser, og derfor burde jeg måske nok tage på kursus i det. Du har måske hørt min historie om den franske bulldog, jeg så tidligt i min karriere, og en eller anden travl eftermiddag, hvor jeg så den her franske bulldog med nogle bare pletter omkring øjnene, og så skulle jeg ligesom forholde mig til det. Og på det tidspunkt vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle stille op, så jeg endte med at plukke nogle hår ud og fandt Demodex på den, men lidt mere ved et tilfælde, end det egentlig var planlagt diagnostik. Og nok havde jeg lært om problemorienteret medicinsk journal på universitetet, men lige den dag havde jeg ikke nogen egentlig klar fornemmelse af, hvad der er problemorienteret for hudpatienter. Og faktisk har jeg også først for nylig fundet ud af, at det er problemorienteret at spørge hudpatienter, om de har tynd mave og om de bøvser. Vi har altså brug for eksperter og checklister til at fortælle os, hvad der er den problemorienterede tilgang. Og fortæl os noget om, hvilke tests, der er relevante, og hvilke, der ikke er relevante. Og det er ligesom hele ideen med Succes Veterinær Praksis og kurserne på hjemmesiden. Det er at gå fra en usikker, forsøgsvis behandling og test, som er irrelevante, til at gå til en sikker og effektiv vej direkte til en korrekt diagnose, eller i hvert fald at have gennemarbejdet patienterne godt nok med de test, vi faktisk selv kan lave, inden at vi henviser dem. Også uden at det er nødvendigt at tage en hel dag ud af programmet og tage på et dyrt kursus i måske noget, som kun interesserer os perifært. Og nu vil jeg gerne vise dig, hvad du får, når du melder dig til kurserne over på hjemmesiden. Når du lander på hjemmesiden, så kan du starte med at klikke på kursus øverst til højre. Og så lander du på sådan en startside for kursuspakken, der fortæller dig noget om, hvad det her kursus indeholder. Og der er også en introduktionsvideo, som stort set indeholder det samme som det, jeg fortæller dig nu. Og så kan du også se, hvilke kursusmoduler, der er aktuelt er online, når du kigger ind her. Og nederst her, der står så den samlede månedlige pris. Og når du så er klikket igennem der, så kan du så se det fulde kursusoverblik her. Første omgang, så ligger der som nummer et et overblik over hele teknikken her, og det er så det, der indeholder det, jeg viser dig nu. Og så ligger der tre kurser lige nu. Det er systematisk hududredning med Kerstin Halberg, halvtidsundersøgelse af hund med Troels Dalgaard og tandeftersyn med Camilla Heinze. Der kommer også til at ligge et fjerde et her, der handler om, hvordan du får mere ud af dine hæmatologisvar, og der kommer også til at ligge nogle webinarer hernede af efterhånden, som de bliver optaget. Hvis vi som eksempel går ind og kigger på hudkurset, så kan du se alle de moduler, der er hernede af. Hvis vi for eksempel tager trikogrammet, så kan du se, at det starter med en video her, hvor Kerstin viser dig, hvor hun plukker, hvad hun plukker, og så også, hvordan hun vurderer det i mikroskopet. Hvis du er mere til at læse det som tekst, så vil der under de fleste af modulerne her også ligge en tekst, der fortæller noget om, hvad kurset går, eller hvad det her modul går ud på. Og der er grafik, når det er relevant, og så lige her er der også et billede af en demodex. I nogle tilfælde vil der også være nedenunder her en case, som giver et eksempel på det, der bliver snakket om i de enkelte moduler. Og så er der noget meget vigtigt her, det er øvelsen, som ligger nederst. Og det er det eneste, vi sådan ikke rigtig kan give dig her i kurset, det er øvelsen. Så du er nødt til at skal hjem og øve dig selv på nogle af de ting, der bliver snakket om her. Og der er altså et eksempel eller et forslag til, hvad du kan tage fat på og give dig til at øve dig med. Og i det her tilfælde er det at lave en 3-4 trikogrammer over de næste par dage for at få set på nogle af de her pigmenter og på vækstfaserne i hårene.
Modulerne er selvfølgelig lagt op i en rækkefølge, hvor det er mest logisk at se dem, så derfor giver det mest mening at starte fra en start af. Den første video i hudsekvensen her er Sjerstins oplæg på seminaret for dyrlæger, hvor at du kan se hele hendes oplæg med alle de slides, der hører til. Og den sidste video i lige det her forløb er også et slideshow, som minder lidt om de webinarer, vi kender, hvor at hun viser slides frem og fortæller om eliminationsdiæterne. Men det giver altså mest mening sådan at tage kursusmodulerne et ad gangen hernede efter. Og når du så har set et og er færdigt og tilfreds, så kan du trykke complete and continue, og så registrere systemet her, hvor langt du er kommet. Og når du så vil have en pause, eller vil prøve med lidt adspredelse, så kan du gå ud og tage en af de andre kurser, og når du så springer tilbage igen, så vil systemet fortælle dig, hvor langt du er nået. Når du melder dig til, så får du kursusrækken samlet for én pris. Den pris, den vil komme til at stige i fremtiden, men når du er tilmeldt, så kommer den ikke til at stige for dig. Den bliver på den faste pris, så længe du er medlem. Du kan også sagtens bare melde dig fra igen, der er ikke nogen binding. Lige så snart du ikke har brug for det mere, eller synes det er interessant mere, så kan du bare melde dig fra. Hvis du vil ind og kigge og synes, at det ligesom ikke er noget for dig, så får du selvfølgelig også dine penge igen. Jeg har ikke lyst til at sælge noget, du rent faktisk ikke får noget ud af at bruge. Men jeg tror rent faktisk på, at med den her type af kursus, der er målrettet efter at gå efter et specifikt effekt for hver enkelt kursus, der vil du få rigtig meget ud af at deltage i de her kurser. Jeg synes i hvert fald, at det giver rigtig god mening at give det et forsøg, og du har ikke rigtig noget at tabe på det. Så jeg håber at se dig inde på den anden side.